Nå, nu må vi prøve, om det kan sige noget i den gamle radio. Ja. Her er London, BBC sender til Danmark. De hører os i 19 meter båndet, for 2 bølgelængder i 31 meter båndet, i 41 meter båndet og for 1500 meter. Sammenbruddet i Nordtyskland er komplet. Englænderne rapporteres ved den danske grænse. Kiel og Flensborg er erklæret for åbne byer. Fangetallet